Morgen. Godmorgen. Godmorgen. Så er vi nået til søndag. Hvordan synes I, det gik i går? Det gik ganske udmærket, det synes jeg. Ja. Ja, det synes jeg også. Lidt hektisk, men ja. Sådan er det jo. Der var jo mange forbi. Ja, det var der. Dejligt vejr. Ja. Og smagsprøverne, dem kan man knap nok nå at få lagt, inden de var væk. Ja, det er dejligt. Det lyder rigtig godt. Ja. Hvad... du har været med på et andet hold før, ja, og du så brudt ud i et nyt hold, som ja, man kalder det. Det var det. Har det været spændende at prøve et nyt hold? Ja, det har det så. Ja. Helt klart. Hvordan tror I, det går? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Altså, jeg tror, det går godt. Jeg håber på det bedste, men ja, jeg vil ikke sætte forventningerne på det. Nej. Det kan ikke betale for, men det kunne da selvfølgelig være sjovt at komme på bordet igen. Det er rigtigt. Men vi har haft det sjovt. Det har vi har været med. Godmorgen. Morgen. Morgen. Hvordan synes I, det er gået indtil det er nu? Det er faktisk gået rigtig super godt, tror jeg. Ja. Der. Og det er hyggeligt. Ja, der er en rigtig god stemning her. God plads. Ja. Rigtig lækkert. Også og masser af publikum. Det har der været. Og nysgerrig publikum. Vi har faktisk mange i går, der kom og spurgte omkring mange ting. Vi har også et par stykker, der spurgte, hvad det var, der kunne foregive, og de har ikke helt set skilt. De kunne godt regne ud, men så begyndte at snakke om, at det var det. Og de fleste vidste godt, det var vel. Ja. Godmorgen. Godmorgen, godmorgen, Jette. Hvordan synes I, det er gået i går? Det er gået godt. Ja, helvede, det her tømmermand er helt vildt. Der har været mange forbi. Ja, der var mange, og vi kunne godt lide vores mad. Ja. Så det var super. Så vi er positive. Ja. Det er så. Det lyder godt. Så hvad, valgte folk jo at holde en lille fest her. Det var ofte. Så det blev lidt sent, inden der var en, der kom i sang. Ham der. Jamen, der var jo også musik inde ved siden af, ja, så... Ja, det var det. Så, men OK set op hernede. Det kan godt gøres næste år igen. Hvis vi lige får et par meter mere til hver side. Så madskudder, der er det jo alligevel ikke. Nej, det fik jeg også at vide. Så Søren, han er lige ved at gøre de sidste bokser, så. Ja, jeg vil ikke forstyrre jer mere. Der er jo snart den første indlevering. Ja. Tak. Selv tak.
Godmorgen. Morgen. Der er høj stemning, kan jeg høre. Ja, det må du sige. Ja. Der er fart på. Ja. Hvordan synes I, det gik i går? I går? Var der en dag i går? Meget varmt. Det var varmt, og det gik rigtig godt med indlevingerne. Ja. Jeg tror, vi har styr på det meste. Der er altid nogle små ting, man kan lave bedre. Ja. Men som udgangspunkt får vi klart rigtig godt. Det finder vi ud af senere i dag. Ja, det er det. Hvad synes I ellers om arrangementet hernede? Jeg synes, det er fedt. Det er fedt sted at være. Ja. Det er bedre end Svendborg. Ja, mere publikum. Mere publikum, og der er større plads. Altså, vi har mere rødrum. Ja. Godmorgen. Godmorgen. Hvordan synes I, det er gået her i går? Rigtig godt. Ja? Ja, det synes jeg. Ja. Jeg synes, vi har fået lavet nogle flotte ting. Vi er helt tilfredse med alt det, vi har indledet. Ja. Det er dejligt, når det sker. Det er godt. Det er fornøjelse. Ja. Hvad synes I om alt det her publikum, der har været, og pladsen og så videre? Jeg synes, det er dejligt, at der egentlig faktisk har været nogle mennesker at kigge. Ja. Og også, at det ikke er sådan en fødevaremarked mennesker, ligesom det plejer. Ja. Så de har ikke været så aggressive for at få smagsprøver. Jeg synes, at der har ikke været så mange, der har været inde og bukke i vores ting. Og, nej. Så det har faktisk været dejligt, og folk har været interesseret. Og sådan har det været tid med vejret. Ja. Ja, rigtig godt. Det er snart indleveringstid, så jeg slipper jer nu, men tak fordi I lige var med, og prøv at få det. Godmorgen. Godmorgen. Hvordan synes du, det går i går? Det gik dejligt. Ja. Godt, vi fik en sol, i stedet for regnen, som vi havde troet, der kom. Ja. Så synes jeg, det er nogle gode produkter, vi får, eller nogle gode råvarer fra leverandøren. Ja. Det er super. Hvad med pladsen og publikum og så videre? Publikum synes jeg ikke, der er været så meget der, som det plejer at være, men pladsen synes jeg er bedre i år. Men det var sidste år, så synes jeg faktisk, det er fedt, at der er Tivoli ved siden af, der giver lidt liv på pladsen hele døgnet, i stedet for at det bliver kl. 17, og så stopper det hele lidt. Ja. Det er fint. Ja. Trofæet og sådan lidt andet godt. Godmorgen. Godmorgen. Så er det dag 2. Hvordan synes I, det er gået indtil nu? Jo. Det er vel egentlig gået sådan gennemsnitligt tilfredsstillende. Ja. Så vi er godt med, og vi er heller ikke så bekymrede lige nu. Endnu. Det kommer sikkert lidt. Ja. Panikken, den kommer om et par timer. Hvordan synes I, det gik i går? Jamen, vi fik indleveret de ting, og vi var tilfredse med det, vi kom med. Og ja. Der var også nok at spise selv. Så. Ja. Og så var det hyggeligt at være tilfreds. Det var hyggeligt i går aftes. Det var en rigtig god dag med en fællespist. Ja. Morgen. Godmorgen. Hvordan synes I, det er gået i går? Det var hektisk. Ja. To mand høje. Ja. Alle retter. Er vi nåede det? Ja. Alle sammen. Det var sjovt. Det lyder godt. Har I mange forbi og kigge og spørge til ting og så videre? Ja, det synes jeg. Især når smagsprøverne kom ud på bordet, så var der brug til at aftrække dem. Ja. Så vælter folk ind. Ja. Det er jeres første DM, er det ikke? Jo, det er det. Hvordan synes I, det har været at være sammen med så mange nye eller andre hold, der har været garvet og alt muligt? Det er vildt spændende, synes jeg. Altså, folk de er rigtig glade for at dele deres erfaringer og komme med gode råd og så videre, hvis man lige skal låne lidt eller andet. Og, så der er meget sådan en venlig stemning. Ja. Flink. Ja. Ja. Så det har været rigtig godt. Så I har mod på at komme en anden gang? Ja, da. Ja, helt sikkert. Det lyder godt. Kan I nu have en rigtig god dag? Tak skal du have. Og pøj. Godmorgen. Godmorgen. Så er det dag 2. Hvordan synes I, det gik i går? Vi er som sagt rimelig godt tilfreds med det meste af det, vi har fået lavet. Alt. Det må godt være lidt kritisk. Ja. Ja, det går godt nok. Det var godt nok, ja. Og det vi ser frem til at få en stille og rolig dag, sådan, for det når det værste pres, det er væk, så jo. Ja. Men vi hyggede også i går. Ja, det er godt. Hvad synes I om, at der var så meget publikum omkring i går? Lækkert. Det er jo altid lækkert. Det var positivt. Ja. Et nyt dag og under et helt andet koncept, end vi har været før. Så synes jeg, det var rigtig godt. Det var. Tvivlen kom til skamme. Ja. Ja. Godmorgen. Godmorgen. Hvordan synes I, det er gået indtil nu? Jamen, vi synes, det er gået rigtig godt. Ja. Vi har faktisk noget det, vi skal. Alt er kommet til tiden. Alting er ikke brændt på. Endnu. Men det er gået, som det skal. Vi er tilfredse, og vores nye makker her, han har jo simpelthen kørt igennem. Det er jo første gang, han er med Dennis der. Så han har kørt virkelig igennem. Så det er super godt.
Har det været hårdt at være agenten for første gang? Nej. Nej. Ej, vi har taget også pænt af ham. Det er godt. Hvordan synes I om publikum og sådan noget i går? Har det været godt? Ja, vi havde mange. Vi havde mange positive folk, der kom og snakkede med os og spurgte og sådan noget. Så det er jo super godt. Og de spurgte jo også af hensyn til vores, hvem der har lavet hvad og alle de her ting og sådan, så det var dejligt. Det lyder godt. Jeg vil give jer tid til jeres konkurrence. Tak. Godmorgen. Godmorgen. Hvordan synes I, det går i går? Tom. Det lyder godt. Vi er glade og tilfredse. Åh, det er godt. Der har været mange forbi. Hvordan synes I, det har været? Super godt. Ja? Der var mange flere i sidste år. Ja. Så. Det giver lidt ekstra. Det er godt at høre. Hvordan tror I, det går? Skide godt. Eller skide godt, som vi siger i Sverige. Ja, ja. I skal have tusind tak. Sæt på, så det her det ikke blæser væk. Godmorgen. Godmorgen. Så er det dag 2. Hvordan synes I, det er gået indtil videre? Jeg tror, vi er vældig godt tilfreds. Det er gået godt. Vi har fået lavet alle indleveringerne. Vi har været i god tid i forhold til vinduet. Så ja. Det har set ud, som vi havde håbet. Ja. Så må vi jo se, hvad dommerne siger. Det er jo smag og behag. Så, men vi er tilfredse, og vi krydser fingre for, at vi har ramt et eller andet. Ja. Ja. I er jo et nyt hold, men alligevel har flere af jer været med før. Ja. Så hvordan har det været at arbejde sammen? Vi har hygget os. Vi går rigtig godt i spænd. Vi har den samme humor. Sådan med lidt sarkasme og lidt ironi og lidt venligt drilleri. Så det har været rigtig, rigtig hyggeligt, og jeg er sikker på, at holdet her, det består også næste år. Det lyder godt. Ja. Hvordan synes I, det har været med publikum? Det var en fantastisk oplevelse i går. Det var dejligt, at der var så mange omkring, og der var rigtig mange henne, og spørge ind til både, hvad vi lavede, og nogen, de skulle lige have et slag over fingrene, fordi de var ved at tage noget af det, vi anrettede på tallerkenerne. Men publikum var rigtig søde og meget interesseret osv. Og det er dejligt, at der er så meget liv her. Fantastisk plads, altså gode standpladser og sådan noget. Så vi synes, at det har været rigtig, rigtig, rigtig. Godmorgen. Godmorgen. Så er det dag 2. Jamen, præcis. Hvordan synes I, det er gået i går? Ja, det er en fantastisk tur med vejret til at begynde med. Ja. Det har været en sådan fantastisk fin dag. Ja. Men sen gik det fint, synes jeg. Makrellen var väl lite, den var svår. Ja. Det var den. Och sen har vi ju lite andra regler i Sverige än vad ni har i Danmark. Ja. Vi är lite mer fri i Sverige. Ja. Så för oss, vi blir nog mest troligen. Ja. Diskvalificerade för den. Jag skulle säga, ja, men så är det. Men ribsen och vad heter det, kyllingen är vi väldigt nöjda med. Ja. Så får vi se idag med brisket och svinenacke då. Ja. Men det ser gott ut. Ja. Och bra arrangemang. Ja. Gott arrangemang och det var riktigt show. Så I kunne godt friste til at komme med til VVQA Danmark en anden gang? Absolut, om vi får. Det lyder godt. Ja, ja. Hvad synes I om alt det publikum, der har været? Super. Ja. Ja, det er mye bedre end i Sverige. Ja. Det er mere folk, det er som en mere en fest. Ja. Det er smart at have en sådan tivoli, og så, ja. Så det bliver som en hel familiefest. Ja. Så der var det super publikum. Rigtig godt. Morgen. Godmorgen. Så er første dag overstået. Ja. Hvordan synes I, det gik i går? Det var sjovt, men det var jo delvis også stressende at holde tingene i gang. Og især det her med, når det er konkurrence, at man skal, altså, maden skal være færdig på en bestemt tid. Det må jo ikke vant til hjemmefra. Når man griller derhjemme, så man skal lige have 2 minutter mere, så får den det. Det er der bare ikke tid til her. Så ja. Det var i hvert fald noget nyt at prøve det. Det har været spændende. Ja, det har det. Ja. Jeg havde lidt problemer med vores pulled pork i løbet af natten. Ja. Men så havde vi jo gode naboer, ja. Og det gik. Ja. Har I mod på at prøve det en anden gang? Ja. Ja. Det har vi. Ja. Hvad synes I om alt det her publikum, der har været her? Jeg synes, det var fedt. Det er fint. Kunne de jo få nogle
smagsprøver, når det var noget i overskud. Altså, vi nåede ikke at smage ret meget af vores egen mad, fordi det blev sådan set lige så hurtigt, som vi kunne stå og skære det og aflevere det, eller sætte det frem, så blev det spist af dem, der kom. Så det var jo... Og der var der ikke nogen, der sagde pøj, da de gik, så det har jo været okay jo. Så det har også været sjovt, synes jeg. Det lyder rigtig godt. Nu vil jeg give jer fred til at blive færdig med første indlevering. Godmorgen. Godmorgen, Jette. Hvordan synes I, det er gået i går? I går var en rigtig god dag. Solen skinnede efter regnvejret dagen i forvejen, og vi har lavet nogle ribs, som er ikke lige så gode som dem, vi lavede i 15. Men de er faktisk bedre, så vi er rigtig glade. Meget endda. Ja. Hvad synes I om pladsen her? Det er fint. Ja, det er dejligt med ekstra plads. Ja. De der sidste meter, der giver utrolig meget. Ja. Og publikum, der har været meget publikum omkring. Rigtig fint. Ja. Rigtig fint. Meget interesseret i, hvad vi laver. Ja. Så. Jo. Ja. I er lige op over med indlevering, så jeg vil slippe jer her, men prøv at pøje med i dag. Tak. Og så lige imod. Godmorgen. Morgen. Hvordan synes I, det er gået her i går på, her på DM i grill? Vi håber ikke, okay. Ja. Så nu har vi et ting stykke var med brisket og ja. Pork. Ja. Hvad synes I om pladsen? Ja, det kunne fået blåsa lidt mindre faktisk. Ja. Men ändå okay, teltet stod kvar. Ja. So far. Så. Hvad, der har været mange publikummer forbi. Hvordan synes I, det har været? I går var det unge, det var jo folk her hele tiden. Ja, det er jo ikke første gang, I er med. Er der noget bestemt, der gør, at I sådan godt har lyst til at være med til vores dag hjemme? Nej, det er tredje gangen, vi er med i Danmark. Ja. Vi tænker, det er hyggeligt. Ja. Det er bra organiseret. Ja. Alle er vennlige. Ja. I må have en fortsat god dag og fortsat god konkurrence. Var det værd især, eller hvad? Godmorgen. Godmorgen. Det er jeres første DM. Ja. Hvordan synes I, det har været? Det var sjovt. Når vi har brugt flere øl og hygge, end hvad egentlig vi havde fejret. Jo. Ja. Så, hvordan synes I om pladsen og... Ja, og bare kom ud, altså. Folk er skide venlige hernede, og vi er gode til at hjælpe hinanden, så det er rent hyggeligt. Ja, det er det. Jeg synes, det lever godt op til det, vi havde regnet med. Ja. Kunne I forestille, det er jo første gang, I er med. Kunne I forestille jer at være med en anden gang? Ja, kommer næste gang op igen. Det lyder godt. Der er lige straks indlevering, så jeg slipper jer nu. Træk maven ind, Max. Godmorgen. Godmorgen. Så er det søndag. Ja. Og sidste indlevering. Ja, hvordan synes I, det gik i går? Okay. Ja. Hvad synes I? Ja. Vi er fortrøstningsfulde med det, vi har indlevet. Hvad synes I om pladsen? Lækker plads. Ja. Lækker plads. Masser af plads. Ja. Det er lækkert. Det glæder vi os til at gøre igen. Ja. Hvad med alt det her publikum, der har været omkring? Masser. Lækker. Altså masser af mennesker. Glade mennesker, der har været forbi. Det er sgu godt. Det er godt at høre. Godmorgen. Godmorgen. Er I friske? Kom. Ja, det er vi da. Hvordan synes I, det er gået indtil nu? Det er gået rigtig godt. Vi nåede hele dagen igennem i går, og vi fik cheesecake efter middag, det godt, så det gik rigtig godt. Ja. Har der været mange forbi og kigge også? Jeg synes det. Ja. Der har der været en del. Ja. Der har været nogen næsten hele tiden. Jeg synes også, der var selv efter det var færdigt i går, kom der nogen forbi og kigge. Så det var selvfølgelig lidt trist for dem, fordi der var ikke så meget at se på udover skuespillerne. Ja, de blev også fjernet der efter, fordi det folk lige begyndte at tage af det. Ja. De var ikke så gode, når vi har stået der hele dagen. Vi krydser for, at det går godt til i dag. Tak. Så er vi nået til dag 2. Godmorgen. Hvordan synes I, det er gået i går? Det er gået rigtig godt. Ja. Har der været mange forbi og ville kigge og så videre? Ja. Det har der. Ja. Der har været mange forbi. Ja, det har gået fint, og der har været gode kommentarer. Og, ja, også respons. Mange publikum. Ja. Det har været dejligt. Hvordan har I selv synes, det har været at være her i år? Det har været egentlig godt nok. Affaldsspanden blev måske ikke tømt så tit, men der havde vi i Sydkulinaris Sydfjell. De var jo rigtig gode. Men,
Men ellers alt fint, fint forhold. Det lyder godt. Tak. Hvordan er det gået i går? Det er gået godt. Jeg tror. Ja? Har der været mange forbi? Ja. Vi laver gris, der er rigtig mange. Ja. Hvordan tror I det ellers? Hvordan synes I ellers om pladsen og så videre? Pladsen er god. Ja. Der er mere gang i den, end der er i Svendborg. Ja. Så det er perfekt. Ja. Det mangler lidt bad og sådan noget. Ja. Rigtig godt. Det er super. Fortsæt god grilledag. Vi snakkes ved. Ja, det er godt. Morgen. Morgen. Hvordan er det gået i går? Det er helvede til. Vi skal først starte i dag, skal vi ikke det? Vi er blåvalg nu, ikke? Ej, det er gået okay. Ja. Har der været mange forbi? Ja, jo. Der har været okay. Ja. Okay besøg. Det er mest Louise inden fra Ghost Barbecue, der har været her. Ja. Hun forsøger også tit at få kaffe. Det lyder godt. Fortsat god dag til jer. Hej. Hej, hej. Morgen. Morgen. Hvordan er det gået i går? Jo, jeg synes, det er gået udmærket. Vi ja. Har kunnet levere til tiderne, og vi har lavet det, vi skulle lave. Ja. Har der været mange forbi og gik? Ja, det har været ret godt besøgt. Ja. Altså, i forhold til de andre år, så synes jeg faktisk, det har været rigtig okay. Det lyder da godt. Så. Vi har klædet på og hygget med både nabo og genbo, og det har bare været hyggeligt. Det har været sådan en ren hygge, og det har været rigtig sjovt. Det lyder rigtig godt. Fortsæt god dag til i dag. Vi tilberedte i den her kategori, og det kan jeg se, det her holdene benyttet sig af. Der bliver indleveret både til den søde tand, og der bliver indleveret til forretten, og der bliver indleveret til hovedretten. Så det er super spændende at se, hvad dommerne siger til de her forskellige tilberedninger, som holdene har valgt at lave. Indleveringsvindue her er 10 minutter, det vil sige, at de hold, som ønsker at deltage i den her konkurrence, de har 10 minutter til at nå at få afleveret deres indlevering heroppe ved indleveringsteltet. Som I kan se, så kommer holdene ilende. Typisk er de imensopdækket for, at der ikke er nogen, der kommer til at støde ind i dem. De her tallerkenanretninger, der er blevet brugt tid, som var en flaske whisky, amerikansk whisky, en flaske Jack Daniels. Super, super lækker tallerkenanretninger og mange spændende fortolkninger af det her. Det er en af de bedste spillere i den her.